Når jeg kigger på ting, tænker jeg, at måske kigger tingene også på mig. Og på Bird TV kigger vi rigtig meget på dig. Vi arbejder hver dag rigtig hårdt for at lave det bedste børne- og ungdomsfjernsyn i Østjylland. Men vi kan blive endnu bedre, og det skal du hjælpe os med. Det er jo hårdt, det er jo benhårdt arbejde. Det er ikke fordi, man skal ikke forklare det. Det er virkelig hårdt arbejde. Det er sådan, det skal være. Jamen, det er en del af gamet. Lige nu der leder vi efter ungdomsreportere, der har lyst til at lave tv til børn og unge. Margit, bliver det lækkert med det nye bibliotek? Som ungdomsreporter får du lov til at arbejde som journalist med at fortælle historier fra din egen hverdag. Mit navn er Johnny... Nej. Prøv igen. Mit navn er Johnny Miner. Vi står nu her. Og du skal ikke være bange for at lave fejl. Det sker for selv de bedste. Er vi på nu? Bare lige 2 sekunder. Jeg skal lige bare stille skarp. Mit navn er Johnny Miner. Vi står nu i biblioteket, hvor der skal være reception om et kort øjeblik. Nej, jeg har ikke stillet skarp nu. 2 sekunder. Så skynd dig ind på vores Facebook-side og meld dig som ungdomsreporter. Jeg glæder mig til at høre fra dig.